Ja, goddag og velkommen til HTX News. Jeg hedder Mathias Olsen, og jeg vil være jeres vært i dette lille programindlæg. Så jeg vil lige vise jer lidt om skolen. Jeg skal ind af hovedindgangen. Godt. Det her det er så hovedindgangen. Den er flot, troede jeg. Det der det er så vores opslagstavle. Eller det er der, hvor vi har alle vores ting står, hvis du kommer i skole, og så siger vi, kantinen er lukket på fredag den 25. maj, den 11. juni til 2007 på grund af skriftlig eksamen. Så ved vi det, og så skal vi ikke komme ind i kantinen, ikke også? Så det var meget godt, ikke? Nå. Skal vi gå videre den her vej herovre? Godt. Vi kommer ind på første klasse gang. Starter her, der har vi andenklassens klasselokale. Det der, det er så det første G's lokale, og det er A'erne, der går herinde. Ja, skal vi gå videre? Godt. Jamen velkommen igen til HTX News. Vi går videre ned ad gangen på første G's gang. Det er nogle skabe, som man kan få for en depositum på 50 kroner. Får man en nøgle, så kan man have din ting i skabet. De er nydelige, hva'? Det er vores fysikinstrumenter til kemiinstrumenter til kemi, hvor vi har vores kemilokale der, som vi desværre ikke kan komme ind i. Det er vi lidt kede af. Det kan kunne vise. Godt, så går vi ned ad her. Det er stadigvæk første G i gang. Det er stadigvæk også skabe, der kan lejes. Der kan desværre ikke komme ind. Det er et computerlokale. Her, der har vi selvfølgelig første B. Den bedste klasse af dem alle. De skader lidt. Og vi kommer ind på. Det er så 4. klassen. Første B. Så er det. Og skal vi gå ud igen? Skal vi videre? Godt, vi går denne her vej. Her nu kommer ned ad trappen. Så kommer vi ud. Hvor vi har et nydeligt toilet selvfølgelig, ikke? Her har vi kantinen. Der kan vi desværre ikke komme ind i dag, da der er lukket for eksamen. Som der selvfølgelig også står op på vores flotte opslagstavle/computerskærm. Men lad os gå videre her op ad trappen. Dette er også et computerlokale, men dette lokale bliver mest brugt til kommunikation IT. Det vil sige, at har man kommunikation IT, så er det nok derinde det foregår for det meste af tiden. Der er en masse computer, og de plejer at være nogle af de bedste på skolen. Godt så. Heroppe, der har vi lige fremme i den lukkede dør vores studievejledningslokale, hvor vores studievejleder siger, herinde der kommer vi ind til biblioteket og lærerværelser. Det giver vi ikke kigge på, de er kedelige. Alle derinde, hvor de sidder og har med lærere, skoleledere og sådan noget, ikke? Nå, kom. Det her er 2G-gangen. Eller, det er det jo faktisk ikke, kan man sige, men det er denne her højde, vi er i ved 2G'erne. Ja, skal vi gå herned? Nå, så er vi ingen adgang, fordi der er eksamen. Computer.